Hej alle sammen. Velkommen til endnu et afsnit af Min Kamp. Vi sidder i nye omgivelser. Det her, det er i hvert fald noget af det, som vi kan på det nye kontor, nemlig sådan en rigtig podcast-stemning-agtig. Jeg tænkte, det skulle jeg da lige teste af for at få noget anderledes noget til jer, og med lækker mikrofon og simpelthen bare, hvor er det bare lækkert. Men velkommen tilbage til serien efterhånden nogle uger, måneder nærmest, siden vi har haft den her serie, og jeg vil ligesom komme med en status og vise jer lidt, og så til sidst, så skal vi køre noget Q&A, fordi det var efterspurgt, at jeg skulle svare på nogle af jeres spørgsmål, nogle af jeres sådan udfordringer i forhold til, jamen, både kosten og træning og generelt, hvis man er i gang med et vægttab og så videre. Som altid, jamen, så har jeg filmet lidt forskelligt til jer over de seneste par måneder af det. Nu tror jeg faktisk efterhånden, tænker, at jeg vil sige så meget andet end bare, at vi skal se det. I går, der overspiste jeg, og jeg sådan prøvede at analysere, hvor det gik galt henne, og jeg var på optagelse helt til klokken 8 om aftenen, og fik ikke rigtig noget aftensmad, før jeg kom hjem, så det vil sige 8:30, 9:30 eller sådan noget der, og det er altså bare mange timer, hvor man går uden mad. Og samtidig med, at jeg så har været på arbejde rigtig, rigtig mange timer, så var jeg pissesulten og pissetræt. Det er sjældent en god kombination, specielt for mig, for når jeg bruger maden til ligesom at få ro på. Det resulterede ligesom i, at jeg spiste alt for meget, fordi jeg simpelthen var så træt og så sulten, fordi jeg havde gået rigtig, rigtig mange timer uden mad. Så jeg skal virkelig huske mig selv på at få noget mad med, enten jeg selv laver noget at tage med, eller sikre mig, at der er noget mad på det sted, jeg nu skal optage. Så tænker jeg, at jeg kan minimere den mulighed for, at jeg så går amok, når jeg kommer hjem en sen aften. Okay, folkens. Det er fuldstændig vanvittigt, det her cykelprojekt her. Jeg er kommet til uge 10, men der er en enkelt uge før den sidste uge, hvor jeg skal tage den her vigtige FTP-test, for ligesom at se, om jeg har rykket mig. Og i dag, der kører jeg, fordi jeg har haft en presse uge 2 træninger på én dag. Det er heldigvis kun en time per træning, men det er stadig sindssygt, og kæft, min krop er ved at være presset, fordi der så er nogle dage, hvor jeg cykler 3-4 dage i streg, og det har jeg aldrig prøvet før. Det er sindssygt godt, men fuck, det er hårdt. Det er efterhånden noget tid siden, jeg har opdateret her. Grunden til det er, at jeg føler ikke rigtigt, at der har været noget at opdatere. Jo, selvfølgelig, det er fedt at opdatere de svære perioder og så videre, men jeg synes, de sidste 3 uger har jeg sådan haft svært ved at finde den rigtige rytme og den rigtige struktur. Det har været sådan meget op og ned, og lige pt. Er der bare nogle svære ting for mig, og derfor resulterer det også i, at jeg har svært ved at prioritere og spise det rigtige og det, jeg ved, som er godt for mig og alt sådan noget, man kan sige. Der er mange ting, der fungerer sindssygt godt, blandt andet træninger og sådan noget, men hele maddelen, og det er altid det, der har været det svære for mig. Den er ikke sådan optimal lige nu. Nu er også kommet til et punkt nu, hvor der er rigtig meget, der går godt, og det har vi snakket om 100 gange og så videre. Lige pt. Så går det sådan meget op og ned, så går det nogle uger, hvor det går godt, og så går det nogle uger, hvor det går sådan mindre godt, og der er nogle udfordringer og så videre. Men det vigtigste er, at jeg har mig selv med i det, og prøver at tage det stille og roligt. Jeg skal stresse, fordi jeg skal nå et mål, som jeg også har snakket om 100 gange. Men lige pt. Der går det altså lidt op og ned, og det er sådan, ja, det er lidt svært, synes jeg, lige nu. Så det er i hvert fald status herfra. Hold da kæft, folkens. Så er jeg egentlig færdig med den her træningsplan på 12 uger. Har lige taget min FTP-test, som er 20 minutter, hvor du skal give fuld smart, altså så hårdt du kan træde. Og jeg tror, jeg trods med 264 watt på de 20 minutter, hvilket giver en FTP på ca. 250, så jeg forbedrer med sådan noget 15 watt over de sidste 12 uger. Så det er fandme lækkert. Jeg kan virkelig mærke, at jeg er blevet stærkere. Og jeg er blevet bedre til at køre hurtigere kadence, fordi jeg er bedre til at håndtere min puls. Den går ikke lige så højt op, så der er rigtig mange kilometer i benet, gør altså også meget. Så det er fucking fedt. Men jeg er virkelig smadret nu. Jeg har været på vægten, og jeg har tabt 500 gram, hvilket er fedt. Det synes jeg, at min vægt har svinget meget her på det seneste, meget sådan op og ned, så det er dejligt at se den bare gå lidt nedad. Jeg synes, jeg også har haft sådan en okay uge, så det er jo bare lækkert, at det også viser sig på vægten. Ikke at det skal handle om, det er sådan også 1000 gange om, og det må simpelthen ikke styre det hele. Men det er bare lige sådan ekstra drys af lækkerhed, når det også viser sig på vægten, så det er bare mega fedt. Jeg er pt. I Spanien, og vi bruger for at komme væk fra det hele og sådan trække stikket og forhåbentlig slappe lidt af. Jeg er ikke så god til at slappe af på ferie, fordi jeg rigtig gerne vil skylde en masse content til jer. Men jeg prøver den her gang sådan virkelig at også bare passe på mig selv og slappe af også. Fordi at, ja, det har jeg brug for at komme væk og se nogle andre opgivelser og ikke skulle tænke på alt arbejde og alt sted. Så det glæder mig virkelig til, og ja, jeg håber, jeg får en fantastisk tur og kunne få lavet lidt op og så få lagt en god plan for de næste par måneder, fordi lige i øjeblikket, der
der er det sgu lidt svært. De sidste to uger synes jeg faktisk, det er gået sådan okay. Jeg føler, at jeg har sådan kommet ind i en lidt bedre rutine og truffet nogle lidt bedre valg. Og i forhold til vægten, synes jeg også, det er gået okay. Enten så den står stabil, eller så den falder en lille smule. Fundet ud af nu sådan den perfekte rutine til der, hvor jeg er lige nu i mit liv. Og med det stress og alle de faktorer, der er lige pt, jamen så må jeg prøve at se, om jeg kan udarbejde en god plan for, hvordan det kommer til at lykkes godt, uden det bliver noget. Uden det bliver sindssygt svært og udfordrende, når jeg falder tilbage i dumme vaner, kan man sige. Så det er det, jeg arbejder med lige pt. Jeg har været på vægten, og jeg har tabt 800 gram, hvilket er sindssygt lækkert. Jeg føler, at de sidste to uger er gået godt. Jeg har også haft nedgang i vægten i begge uger. Det plejer som er en meget god indikation på, at det er gået godt. Så det er mega godt, at jeg føler, at jeg er kommet ind i en god rutine nu, og jeg skal bare prøve at bevare roen og tage det stille og roligt, og ikke stresse, og jeg skal nå mål, og altså bare tage det i mit eget tempo og mærke efter, hvordan jeg har det, og så tage det ud fra det. Så det var altså lidt omkring, hvordan det er gået her de seneste par måneder. Som altid, jamen så laver vi en status i forhold til sådan min sundhedsdata, hvordan det står til. Hvis vi gør sådan her, og hvis vi gør sådan der, jamen så kommer der lidt op her. Og det her, det er min Samsung Health app, som jeg bruger. Den er faktisk også mange, der spørger til. Og den synker simpelthen op med jamen, en masse forskellige ting, og man kan skrive en masse forskellige data ind, og den synkroniserer også med min vægt og alt sådan noget. Og der kan man se al min sundhedsdata herinde. Det er mega fedt at synkronisere også med min ur. I ved jo, jeg er Samsung-mand. Men hvis vi går ind i vægten her, jamen så kan I faktisk se her på de seneste, ja, måneder og uger, altså der er det stået sådan meget stille, og jeg har været, som jeg også har snakket om, i en periode, hvor det har stået meget stille, så det går sådan lidt op og ned. Heldigvis har det været stabilt, så det er ikke sådan, at jeg har taget 5 kilo på, eller sådan et eller andet som regel, så hvis jeg tager et kilo på, så smider jeg det også igen, og hvis jeg ligesom har gået under, så er jeg gået lidt op, så byr det, hvilket egentlig er rigtig, rigtig fint. Altså, i forhold til den periode, jeg er i lige pt, jamen, så synes jeg faktisk, det er helt, helt fint. Det vigtigste er, at jeg holder stabil vægt, rimelig jævn, sådan, så der ikke er nogen store spark, så jeg lige pludselig bare tager 5-7 kilo på. Men alt i alt har jeg ikke tabt super meget. Måske et par kilo de seneste måneder. Der er ikke sket sådan super meget på den front. Jeg arbejder rigtig meget med mig selv i øjeblikket, og der er mange faktorer, der spiller ind, hvorfor det er, at der ikke lige sker så meget på vægten, når der er meget stress, og når der er meget udfordringer i mit liv, jamen så er min måde, som jeg har sagt 1000 gange, at den måde, jeg kan få ro op i hjernen på, det er at spise. Og når der er ekstra meget støj, jamen så er der også større chance for, at jeg så har mine overspisninger. I pt. Er det lidt svært, men jeg kæmper videre, og jeg giver ikke op, og forhåbentlig finder jeg ind i en sindssygt god rytme, som jeg føler, jeg er her de seneste to uger, har været en god rytme. Så jeg er stadig i gang med sådan at finde den optimale opskrift til, hvor jeg er lige nu i mit liv, i forhold til, hvad for nogle ting skal der ændres på, og hvad for nogle mønstre har jeg, og hvad skal jeg arbejde med. Det gør jeg også sammen med min psykoterapeut, som I ved, jeg går rigtig meget hos. Jamen, vi er i gang med at lægge nogle strategi på, hvordan vi kan formindske overspisninger, men samtidig også, jeg har frihed, og jeg kan gøre nogle af de ting, jeg vil, men samtidig også forsøge at opnå de mål, jeg har, blandt andet med et vægttab og andre ting, og generelt blive gladere i livet, må have mere overskud og alle de her ting. Så det er egentlig status herfra. Vi må bare kæmpe videre. Som lovet, jamen, så skal vi altså lave en Q&A her til slut, som er kost, træning, vægttabsbaseret. Så det tænker jeg bare, vi skal komme i gang med. Jeg har fået en masse gode spørgsmål inden for Instagram, så sindssygt nice for det. Jeg tænker bare, vi skal komme derud. Vi har et spørgsmål fra Emma, der spørger, om jeg tæller kalorier, og bruger du en app? Lige pt. Tæller jeg ikke kalorier, men har gjort. Jeg synes, at track kalorier kan både være godt og skidt, fordi at det fede er, at du får det her overblik over, jamen, hvor meget indtager du i løbet af sådan en dag. Hvis du for eksempel gerne vil, lad os sige, i kalorieunderskud, du skal ligge på for eksempel 2.000 kalorier, jamen, så kan du nemt se, okay, jeg må få det og det og det, og så kan man ligesom sådan lege lidt med det og hygge lidt med det. Jamen, hvis jeg så spiser det her, jamen, så kan jeg spise det her, og hvis jeg så lige træner, lad os sige en time, og forbrænder 600 kalorier, jamen, så har jeg noget ekstra i banken til ligesom at gøre det, sådan, så vi stadig ligger i kalorieunderskud. Jeg synes, det er sindssygt godt, men så synes jeg også for mit vedkommende, at det godt kan være lidt farligt, fordi det kan godt blive meget sådan sort-hvid, og det kan godt blive meget sådan begrænsende, fordi hvis jeg ikke rammer de her 2.000 kalorier, jamen, så bliver jeg forkert, og så er jeg for dårlig, og det kan godt blive meget sådan restriktivt, og det synes jeg heller ikke er fedt. Jeg synes også, man skal have noget frihed, man skal også, alt skal ikke vejes i kalorier, og alt sådan, så det kan også godt blive meget begrænsende, og man skal, og det skal, og jeg må ikke spise det her, fordi nu rammer jeg over mine kalorier, og så bliver det for restriktivt, og så synes jeg, at nogle gange, så kan det blive for meget, og så
så er det ikke godt. Jeg tror, man skal være opmærksom på, hvorfor man gør det, fordi det godt kan være nogen, og det kan godt trigger en overspisning, hvis man har det, eller spiseforstyrrelse, eller sådan noget. Så det kan også nemt blive forbudt, hvis man for eksempel går over sine kalorier. Eller. Så det kommer an på, hvad det er for en person, man er, hvad for nogle sådan, ting, man arbejder med osv. Men generelt, så synes jeg, det er rigtig fint til at få et overblik over, hvad man spiser, og hvor meget man skal have osv. osv. Så har vi spørgsmål her fra Christina. Hun spørger om, hvor meget jeg har tabt mig. Jeg er ikke sådan helt sikker, fordi jeg har lidt forskellige målinger, og da jeg var det allerstørste nogensinde, men det er også 2 år siden, tror jeg, hvis ikke engang ved mere måske, der var jeg ikke i gang med et vægttab. Der tror jeg, det var sådan noget små 100. Jeg tror, det var sådan noget 158, jeg var på det højeste, men da jeg startede på det her vægttabsprojekt sådan officielt, der tror jeg, vejede 152,5 eller sådan noget. Ja, så kan I selv regne ud, hvor meget jeg har tabt mig. Vi har et spørgsmål fra Mathias. Han spørger, hvad gør, at du er motiveret til at tabe dig og fortsætte med det? Og det er et rigtig godt spørgsmål. For mig tror jeg, det handler om at finde den rigtige strategi, som jeg også har snakket om mange gange. Det er alfa og omega i hvert fald for mit vedkommende. Hvad er det, jeg gerne vil opnå? Altså lave et konkret mål, om det er at tage 5, 10, 15 kilo, eller bare gerne vil have noget mere motion ind i hverdagen, eller få mere overskud, eller hvad det er. Forsøg at lave en meget, meget realistisk plan, fordi det er tit... Har jeg i hvert fald oplevet, at når man sætter en for urealistisk plan, og det bare skal gå hurtigt, og nu skal vi bare fuldt smadret ud og tabe 10 kilo på 8 uger eller sådan et eller andet, jamen så chancen for, at man mister motivationen undervejs, og det bliver for hårdt og uoverskueligt, den er ret stor. Så måske sætte forventningerne ned og tage det stille og roligt, sådan så at det også virker sådan nogenlunde overskueligt i de perioder, hvor du måske er presset eller har mistet motivation, fordi motivationen den kommer og går hele tiden. Så det egentlig skal være så nemt eller så overskueligt for dig stadig at gøre de ting, du nu skal gøre, sådan så du bliver ved med sådan at holde den gode rutine. Jeg vil gerne træne 3-4 gange om ugen, og det, hvis du lige er startet op, jamen så er det ret mange gange, så måske bare starte med 1 eller 2, og så stille og roligt bygge på, fordi jo mere du vender kroppen og dit mindset, kan man sige, til at gøre tingene, jo nemmere bliver det også, jo mere bliver det en rutine og en vane, og så lige pludselig, så kan du stille og roligt bygge på. Det var det i hvert fald det, jeg gjorde med jamen, cykling, og stille og roligt bare skære ned i min mad, i stedet for, at lad os sige, at du sådan dagligt spiser, I don't know, 3.000 kalorier, så måske bare starte med et underskud på for eksempel 500 eller 250 for at se, og stille og roligt bare køre stille og roligt ned, i stedet for, at du bare skal slanke dig selv, og så bare køre 1.500 kalorier. Ja, så taber du super hurtigt, men chancen for, at det bliver holdt, er ikke særlig stor, ikke på den lange bane. Det er derfor, man skal se det lidt som en livsstilsændring eller en ny del af dit liv, og det skal være noget, som du synes, der er fedt og nice, og noget, som der gør, at du kan fortsætte med det i lang tid. Det skal ikke være en øveting hver eneste gang, du skal ned i træningscenter eller ud og løbe eller andet. Så skal det være noget, som du synes, der er sjovt og fedt. Selvfølgelig er der gange, hvor jeg heller ikke synes, det er pisse fedt at skulle ud og cykle 50 km, men jeg gør det alligevel, fordi jeg ved, hvad det giver mig. Det var en meget lang besvarelse, men jeg håber, at måske der var nogle af jer, der kunne bruge det til et eller andet. Så har vi et spørgsmål fra Johannes. Han kører faktisk 2 spørgsmål her, om jeg skal cykle Alpe d'Huez til sommer. Det synes jeg faktisk, jeg drømmer lidt om det, at tage ned til Le France og så cykle op ad den. Jeg har jo cyklet den på Swifteren, som er en sådan rimelig 1-1 simulation af den. Og der er sådan nogenlunde kommet op. Det var fucking hårdt, men jeg gad sindssygt godt. Om det er noget, vi skal gøre, det... Jeg drømmer om det. Det kunne være sindssygt fedt, men nu må vi se. Og så spørger han også, hvad er de næste cykelmål? Jeg vil rigtig mange ting med min cykel og fede ture og alt sådan noget. Jeg har 2 mål, som jeg sådan gerne vil. Jeg vil gerne have en FTP på 300, som lige pt. Ligger på sådan noget 255, så der skal arbejdes rigtig meget. Til dem, der ikke ved, hvad det er, jamen, så er det, hvor mange watt du kan træde i en speciel tidsperiode. Så det er sådan en vurdering af, hvor stærk du er, eller hvor mange watt du kan træde. Og så drømmer jeg også om at cykle til Paris. Det tror jeg, der er mange, der har, at cykle igennem Europa. Det kunne jeg sende, altså sådan en tur, måske til næste år eller sådan et eller andet, hvis jeg er kommet i noget bedre cykelform og har tabt lidt kilo og sådan noget, så kunne det være fucking nice at cykle til Paris. Skal vi gøre det, folken? Så laver vi et team foot, og så laver vi en cykeltur til Le Paris. Så har vi et spørgsmål fra Krille. Han spørger, kan man tabe sig uden at gå i fitness? Og ja, det kan du godt, men jeg læste engang, at 80% af et vægttab er maden, og så er de 20% resten. Jeg mener, det er sådan noget, fordi at motion er rigtig godt, og det gør rigtig, rigtig mange gode ting for din krop og din sundhed, og du kan komme i bedre form og alt sådan noget. Men maden er den største del, fordi altså, lad os sige, at du spiser 1000 kalorier over det, du nu skal, jamen for at få brændt 1000 kalorier, så skal jeg cykle 1,5 time, måske endda mere. Det er ikke nødvendigt, at du nødvendigvis træner. Det er rigtig godt for din sundhed, men du kan sagtens lave et vægttab
kun på at spise mindre kalorier, altså et kalorieunderskud på. Så du kan sagtens tabe dig bare ved kun at omlægge din kost, eller skrue ned for nogle ting, eller noget i den stil. Og der kan du eventuelt bruge en kalorietracker, eller noget i den stil. Så ja, det kan du godt. Så har vi et spørgsmål her fra Markus. Han spørger, hvordan har du tabt dig og holdt ved med vil tabe dig? Føler jeg prøver, men falder fra hurtigt igen. Der kan være rigtig mange faktorer, hvorfor man sådan falder i igen, eller måske tager det på, man nu tager. Som jeg snakkede om tidligere, jamen så det her med, at man sætter for urealistiske mål i forhold til, hvor hurtigt man skal gøre det, og hvad man skal gøre, det plejer at være en ret stor faktor, men igen, det er svært, fordi det er meget, meget individuelt. Der er stor forskel på, hvordan mennesker er, og hvad de tidligere har erfaret, og alt sådan noget. Men som jeg også sagde tidligere, jeg tror, det her med at starte stille og roligt ud, ikke være totalt urealistisk, men tage noget, hvor det føles sådan rigtigt. Om det er at skrue en lille smule ned for maden, bare en lille smule, altså 10%, eller om det er at gå lidt ekstra gåtur, måske sætte mål om at gå 10.000 skridt hver dag, det kan gøre rigtig, rigtig meget. Små mål, tror jeg, kan gøre en stor forskel, og så lad være med at slå sig oven i hovedet. Og det er okay, at man har nogle uger, hvor det ikke går så. Altså, I kan jo selv se på mig, at lige pt. Har det sindssygt svært, og min vægt er ikke faldet super meget her de seneste par måneder. Og det er noget, jeg ligesom har accepteret, og så arbejder jeg med det, kontra bare at sige, fuck det hele, det kan være lige meget, nu giver jeg op. Men så bare fortsæt i så bare et lavere gear, sådan så vi holder det stadig ved lige, og jeg får stadig dyrket motion. Og så holder jeg ligesom den, indtil jeg ligesom finder ud af, hvad der skal til, for at jeg kommer længere ned. Så det er i hvert fald et tip herfra. Så har vi det sidste spørgsmål her fra Laurits. Har du haft cheat days i forhold til kost? Jeg er ikke så glad for ordet cheat day, fordi jeg synes, det lyder så forbudt og restriktivt. Jeg har valgt at tage 1-2 måltider om ugen, hvor jeg så giver slip eller spiser fuldstændig, hvad jeg har lyst til i den mængde og alt sådan noget. Og det fungerer sindssygt godt for mig. Det er meget, meget individuelt. Jeg tror på, at den optimale situation var, at man ikke skulle have cheat days, fordi det lyder så forbudt, og man ligesom, altså man kunne finde en balancegang mellem det, man synes, der er det fedeste i verden at spise, og det er bare lækkert, og det gør en glad, eller det giver en ro, eller det hygger man sig med, men samtidig også få noget af det, som er godt for kroppen, som mætter, som giver fibre og alt sådan noget, så alt det gode. Man ligesom finder en god balancegang mellem de to, sådan som man ikke har nødvendigvis behov for, at man skal have en helt cheat dag, eller et helt cheat meal, eller sådan et eller andet. Det arbejder også selv med ligesom at finde en god balance. Så jeg prøver egentlig at finde en balance mellem, ja, det, jeg nu synes, der er verdensklasse og lækkert, og jeg hygger mig med, og så det, som jeg ved, som er rigtig godt for min krop, og som kan give mig energi og alt sådan noget. Så ja, jeg har haft cheat days, men man arbejder med ligesom at finde en god balance i forhold til det. Og det var simpelthen alt for de her spørgsmål her. Jeg håber, I kunne bruge det til et eller andet, måske som inspiration. Og igen, så er vi mennesker forskellige, og vi har forskellige holdninger og forskellige ting, vi gør. Men det var i hvert fald bare udgangspunkt i min egen sådan erfaring her de sidste mange, mange år, når jeg har arbejdet med det her, hvad der har virket for mig og alt sådan noget. Men måske kan I tage noget af det som inspiration, måske kan det bruges til et eller andet. Det håber jeg i hvert fald, og det der er meningen med den her serie her. Så jeg vil sige tusind tak, fordi I så med, og så ses vi egentlig bare til min næste video.